kanelbrødsfad med creme. Det her fad, det er inspireret af kanelsnegle med vaniljecreme, og de smager bare, eller det smager bare så godt. Jeg skærer det ud i nogle stykker og pynter med glasur, og den her dej, den er bare så blød og lækker. Det første, jeg forklarede, det er faktisk min vaniljecreme, da den skal på køl. Jeg kommer sødmælk, majsstivelse, sukker, æggeblom og vaniljeekstrakt. Du kan også bruge en god fed vaniljestang. Alt sammen i en gryde, og så ellers bare bruge et piskeris, og så skal vaniljecremen her op og små simre. Og så snart den små simre, eller bobler, så vil den tykne. Og så er det vigtigt lige at give den et par minutter, imens den bobler. Og herefter så kom cremen i en si. Og så få siddet igennem, da der godt kan være en smule klumper. Film på, helt ned til, og så på køl med den. Til min dej, gær og dansk vand, der lige står et minut, før der tilføjes æg, salt og sukker. Så rører jeg lige det sammen, og så tilføjer jeg hvedemel. Nu skal jeg altså bare have rørt min dej i cirka 7-10 minutter på rørmaskinen. Og når de 7-10 minutter er gået, så tilføjer jeg koldt smør, som jeg har skåret ud i tern. Og jeg kommer det bare i lidt mindre portioner. Og det er meningen, at alt smør skal inkorporeres i dejen, og herefter så kommer jeg dejen ud på en bageplade. Jeg bruger bare min dybe bageplade eller en bræde pande, hvor der er bagepapir på. Og jeg fordeler det så godt jeg kan. Det behøver ikke at komme helt ud til kanterne. Det skal vi nok få gjort, når vi skal begynde at fylde det her dej. Men lad dejen hæve, gerne med et viskestykke over, i en times tid. Efter den her time, så har jeg fået klaret noget kanelsmør, og det er sukker, kanel og blødt smør. Og jeg kommer altså lige lidt i mikroovnen, så det smelter. Lav det eventuelt en halv time før dejen den er færdig med at hæve, så det kan køle lidt igen. Det er ikke sikkert, at du skal bruge alt mixet. Du bestemmer helt selv, hvor meget af det her kanelsukker eller kanelsmør, du gerne vil have ovenpå. Jeg starter med lidt, hvis så er det lidt nemmere for fingrene at komme ned i dejen, uden at dejen den klistrer til fingrene. Herefter kommer jeg ekstra ovenpå, og så snart der er den mængde ovenpå, som jeg synes er passende. Jeg tror, jeg havde cirka en 5-6 eller en 6. del tilbage af den her kanelsmør. Jeg har kommet min vaniljecreme op i en sprøjtepose. Du kan eventuelt vælge at piske den her vaniljecreme op, før du kommer ind i en sprøjtepose, så den faktisk lidt nemmere at sprøjte ud. Jeg var lidt doven, så det gjorde jeg ikke, men den smager altså lige godt. Og så er det bare at fordele den her vaniljecreme over det hele i dejen. Og jeg trykker den altså gerne lige en smule ned i dejen. Herefter skal den ind og bage. Jeg har allerede tændt min ovn på 170 grader varm luft, men inden den bager, så lader jeg den altså lige efterhæve i 15-20 minutter, og så bliver den bagt, og den får ca. 30 minutter, eller indtil den er rigtig god gylden. Lad den herefter køle lidt ned, før den pyntes med glasur, og jeg har bare lavet en nem kakaoglasur af flormelis, udsyet kakao og lidt vand. Og den smager altså bare så godt. Prøv den ad, jeg håber den hitter.